Hvordan går det? LBT 1961A, hvad er det? Pas. Hvad er det? En vest. Det er hvad, siger du? En vest. Hold da kæft! What the fuck? Det var jeg fandme hen ved det der træ der. Nå, jeg er sådan fyldt med loot. Ja, holy shit, man. Ah. What the fuck, rød keycard ned i din container lige nu! What the fuck?! What?!